En af de nok mest romantiske potteplanter, jeg kender, er pelargonier. Og den heroppe, det er dronning Ingrid. Meget sarrosa og utrolig køn. Til den royale serie er også kommet dronning Margrethe, som er sådan helt ciriserød. Og hernede er det kronprinsesse Mary, der er ren hvid. De hører alle sammen til de rundbladede typer af pelargonier. De er meget nemmere at passe. Står de enten for tørt eller for varmt, så hæmmer det blomstringen. Men når de ellers har blomstret og har blomstret af, så skal man nippe de gamle blomsterstande af. Så kommer der masser af nye små blomster frem. Her står de i krukker inde i et drivhus. Man kan også sagtens sætte dem ud på terrassen. Om vinteren så kan man så vælge at opbevare dem lidt køligt og gerne meget tørt. Og næste forår så kan man egentlig klippe den ret langt tilbage, og så kommer de igen. Men ellers er det jo bare med at nyde de helt fantastiske blomster, som blomster på de her pelargonier helt frem til efteråret.